Hej, velkommen til World of Tanks. I dag skal vi spille med noget T34 amerikanske 8 tank. Jeg er selv helt vild med den, så lad os bare begynde. T34'eren, det er helt klart min yndlingstank. Især, dejligt. Især fordi at den har meget liv. Den har god kanon. Den har godt panser. Så er den okay god fart. Jeg synes bare den er helt vildt god. Og hvis der er nogen der er lidt i tvivl om hvilken serie det er eller noget, så er der ikke nogen serie. Det er en købtank, som jeg valgte at købe, fordi jeg synes den så gal ud. Jeg er helt vild med den. Både fordi den slår så hårdt. Den skal sådan mellem 3 til 500. Hvis du får den over 500, så er det bare helt godt. Jeg spiller stadigvæk lidt World of Tanks, men jeg holdt en lille pause med det, fordi jeg tror jeg spillede lidt for meget. Jeg spillede 3.800 kampe næsten. Så på et tidspunkt så blev det lidt træt af det. Det er sgu stadigvæk sjovt, især hvis du kan få nogle gode kampe, og der tjener noget godt, og få nogle nye tanks op, så er det stadigvæk sjovt at spille. Jeg skal nok lægge mit navn i description. Jeg skal nok også lægge mit Steam-navn, hvis der er noget der. Og I kan altid skrive. Jeg læser selvfølgelig også alle kommentarerne. Hvis der er et spil, I gerne vil have mig til at spille, så vil jeg selvfølgelig overveje det og se hvad det er. Og jeg vil i hvert fald overveje det og kigge på det. Og jeg skal også skrive, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre ved mine videoer. Som optage længere tid, eller eller et eller andet i den stil. Lave et eller andet mærkeligt noget ved dem, eller et eller andet. I skal endelig bare skrive, fordi jeg vil bare have det bedste ud af det, så hvis der er nogen der gider at se på det, så er det bare helt perfekt. Og den her vej, den kører tit, både fordi jeg synes den er sjov, også fordi der stormer en hel masse idioter til. Især den på mit team, der er fuldstændig skæve på et eller andet. Så lad os bare få kongen shitet. Jeg har ikke fået de vildeste medaljer. Jeg har nogle medaljer, som jeg godt kan lide. Og så det nåede jeg sgu ikke. Det var pænt hurtigt, han kom ud stadigvæk, når man tænker over det. Så lad os bare tage dem ned med lygtepælen. Okay. Lad os lige komme frem. Nej, jeg kan også godt lade være med at ramme ham. Jeg kan godt lide, at han siger, at jeg skal falde tilbage, så går han selv frem. Det giver ikke nogen mening. Jeg gamer sgu bare. Jeg ved heller ikke helt, hvor mange videoer jeg skal... hvor mange videoer jeg skal lægge ud om dagen, og hvor langt de skal være. Det må jeg... I skal skrive, hvis I sådan cirka synes, hvor lange videoerne de skal være. Men altså, jeg lægger ikke sådan noget ud, der kan være op til 3-4 timer, sådan noget lægger jeg ikke ud. Men altså, et kvarter, det kan jeg sagtens gå efter, det er fint. Jeg venter bare lige på, at istræen han går lidt frem, så... Ja, han sidder der og venter på, at vi går frem. Han tog på en 300, han har vist en helt stor 9 på. Og hvis I får guldend, så anbefaler jeg helt klart til 34'eren, fordi at den er så OP. Det er helt vildt. Den kan virkelig bare gemme på næsten alting. Men der kommer sådan noget i syge eller kraftigt noget, så er den lidt.
Det er måske, hvis der er lidt larm. Det... Men jeg vil helt klart overveje de spil I siger. Hvis der er et eller andet spil I kan komme til at spille. Jeg vil helt klart overveje det. Og selvfølgelig subscribe hvis I ser mere. Jeg vil i hvert fald lægge en god lille video her. Her. Så nu begynder det. 483. Det er rigtig godt. Rigtig god damage, synes jeg i hvert fald selv. Ja, det er i hvert fald der sådan 600 jeg har taget fra ham. Det er i hvert fald ikke stat kill. Det var lidt ærgerligt, at jeg kunne få ham. Så er han væk. Nu mangler vi bare alle de der små ting, der sprang rundt op i basen. Som vi egentlig skal ret hurtigt væk. Nu har han søgt på. Så er det bare noget i deres base og facade. Er det 2 AFK vi har deroppe? Tror jeg sgu det er. Shit mand. Så får jeg lige taget det op. Altså oppe bakke, der kan 34, den kan godt lige være lidt slowly. Men normalt, der kører den i hvert fald sådan 35. Næsten ikke kører mere. Så derfor den omkring. Og selvfølgelig, hvis I vil spille, så er det stort set næsten altid frisk på et spil. Bare ikke det sådan noget harbo eller sådan noget. Hvis det er sådan et eller andet terrorist-spil, eller sådan et eller andet, noget nyt eller noget, så er jeg selvfølgelig altid frisk. Ja, jeg må faktisk rigtig godt skrive, hvis I vil spille. For jeg vil sgu gerne spille. Det vil være sjovt at spille med en, der måske gad se ens ting, hvad man lavede. Og noget af det der. Ja, det er selvfølgelig tabt.